Hej, jeg er her Henriette Wulff, jeg er ansvarlig her i Hense Taxi. Vi har en fantastisk arbejdsplads med godt humør og glade kunder. Men vi har godt nok et problem. Vi mangler en, der kan hjælpe os med at koordinere vores taxaer her i Hedensted Kommune. Vi bruger Frone-systemet, som er meget nemt at lære, så du er lokalt kendt og er god til at have mange bolde i luften, så vores chauffør ikke kører forgæves, så er det dejligt bedre. Telefonen er 70 21 09 09, eller kig forbi, hvis du kan finde vej.